Goddag. Nu begynder rundvisningen i hele mit mormor og morfars hus. Lad os se. Det der, det er bruseren. Ja, det er bruseren. Og nu skal I se, hvordan det ser ud. Den er bruseren. Det ser sådan der ud. Det er hyggeligt. Skråbål. Okay. Det spilles efter os. Ja, nu skal vi se, hvad der er herinde. Nu skal I også se. Jeg filmer jo den vej. Se, og det er min kusine. Hun filmer os rundt i huset. Sig goddag. Hej. Sig goddag. Så det var dejligt, at du siger goddag. Se, der er og nu skal vi et andet sted hen. Nu skal vi ind i stuen. Ja, og så filmer vi. Se, vi har allerede pyntet op til jul. Kan I se alle nisserne? Se nisserne. Og se, der er der musik. Og der sidder min mormor og morfar. De sidder og kigger i aviser og sådan noget. Og der sidder min kusine Anna Liv. Og hun leger med sin tablet. Se, hun er bare ikke god til det. Og nu skal vi videre. Inden i køkkenet. Nej, ud af stuen. Ja, der skal vi ud nu, alle siger. Den siger, nu er vi på vej ud af stuen. Sådan. Der er lidt koldt herude, men det er jo lige meget. Se, det er ude af stuen. Ja, det er ude af stuen. Den er mega sej. Ude af stuen er mega sej. Er det ikke? Herude er der også pyntet op til jul. Se selv der. Og op i loftet. Og så skal vi videre. Og så lukker vi lige døren derude til. Og så går vi videre ind i køkkenet, som I skal se nu. Og se, der er der en ting fra Kina eller sådan noget. Så se, det var det Kina. Se der. Det her er køkkenet, alle siger. Ja. Er det bare ikke flot? Og Se, min fætter. der står der jul. Meget flot, ikke? Og se, det er kaffen og kaffen og kaffe og kaffe. Og nu skal I bare se. Så går vi videre, alle siger. Hej. Og det så? Ja, det er et spejl. Ja, det er det. Og så skal vi herud. Så skal vi herind, hvor solen kommer. Og der er der tomater, dem må vi ikke spise. Jo. Det er den tomat. Og nu går vi videre. Ud i gangen. Den er lige lidt lys. Ikke også? Sådan. Se, der er også noget juleting. Og så skal vi ind på et toilet. Se, det er et toilet. Det lugter lidt forfærdeligt, men det er jo lige meget. Bare det er toilet. Så kan man jo tisse. Og nu kan vi videre. Så, det du skab. Nu kigger vi lige, hvad der er inde i skabet. Hvor flot. Fuck. Det er flot. Og nu skal vi se, hvordan det ser ud uden for huset. Tadilida. Ja, tadilida. Vi skal regne ud, når jeg har overtøj på. Jamen, vi åbner kun døren. Ja. Og så skal vi herud. Er der bare ikke flot herinde, eller hvad? Og så går vi videre. Nu går vi ind på et værelse. Hey, hvor er det henne? Se, der sidder min kusine igen. Hun har slået sig. Og det er mega sejt. Og se, det er Spider-Man. Og det er alle de spil, de har heroppe. Ja, Min det er alt af det. Her, det er min skærm, der laver lys. Det er min skærm. Ja, så. Nu skal jeg videre.
Og nu skal vi så videre, Else. Og det der min mormor, der kigger på min kusine. Og nu kigger hun på mig. Og det er sådan nogle flotte tingeloter, der hænger op på væggen, som er mega underlige. Og se, Prøv at se. der er der nogle plakater. Og sådan ser det ud. Sådan ser det ud i haven. Og det der, det er min mormors ting. Så er godt. Er det bare ikke nogle flotte ting, min mormor har? Ja, det er ikke bare flot. Og så går vi videre i rundvisningen af den liv flyt dig. Det viser godt til nogen. Hvorfor? Bare lå under film derhjemme med mig. Hvorfor ikke? Hvor skal du nu hen? Jeg tror, vi skal herude måske. Nej, der har vi filmer. Så kigger vi lige, om vi har filmet herinde. Det var der, hvor spøgelset var inde. Der lukker vi lige igen. Og så den her film. Dermed, basta. Slut.